Kom ind. Hallo. Can I help you? Goddag. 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 Jeg skal hilse fra fru Wilhelmina Jacobsen. Hun har det godt. Jeg er den nye radiotelegrafist. Det var hendes idé at sende mig herud. Gentag lige, hvad de sagde der. Goddag, jeg skal hilse fra fru Wilhelmina Jacobsen. Hun har det godt. Jeg er den nye radiotelegrafist. Det var hendes idé at sende mig herud. Nå, så hun har det godt. Nå. Ja, det tror jeg fanden! Det har hun altid, hver gang hun driver mig til vanvid. Ved jeg ikke, hvad han har nogen kvinder ombord. Ved jeg lige ombord på en træskib ikke er noget for en kvinde. Og alligevel så våger hun sende en herud. Og ved I hvorfor? Fordi jeg engang sagde til hende, at takket være hende, så har rederiet kun 30 skib i stedet for 300. Ej, det var nu ikke derfor, kaptajn Bakker. Ikke det? Fortæl mig så, hvorfor. Fordi hun synes, der var mange flere kvinder, der burde gå til søs. Der kan vel komme nogle mere orden i sagen. Så. Det kan da godt være, hun har ret. Ud! Javel. Kom tilbage. Se mig ind i øjnene. Tak. Jeg har set nok. Du vil have mine arbejder. Har du sejlet før? Nej. Så opgiv det. Du aner ikke, hvad det handler om. Hvad handler det om, kaptajn Bakker? Hvis man er sømand, må man først og fremmest opgive drømmer om et normalt familieliv. Når man er ude, vil man hjem. Når man er hjemme, vil man ud. Du kan have en yndig kone. 30 små børn i fløjelstøj med tår i øjnene og små dannebrogsslag i hænderne. Men selv ikke det kan få dig til at opgive søen. Nu har jeg jo ikke nogen yndig kone med små dannebrogsflag i hænderne, så der kan da ikke ske nogen skade ved, at jeg går til søs. Kan det ingen skade gøre? Jo, det kan. Ganske vist er der ikke nogen Sofia Loren. Men når en mand har været til søs i 14 dage, så er han i stand til at blive forelsket i et billede af sig selv. Jeg lover den for, at der er ingen, der skal blive forelsket i mig. Eller omvendt. Jeg er alt for genert til den slags. Desuden kan jeg ikke lide mænd. Du lyver. Nej, jeg gør ikke, kaptajn Bakker. Jeg garanterer dem for, at de skal nok blive tilfreds med, at jeg er telegrafist her ombord. Nå, så er du telegrafist her ombord. Hvem siger det? Det gør fru Wilhelmina Jacobsen. Ejeren af rederiet og ejeren af dette skib. Ja, du har ret. Du har ret. Wilhelmina har antaget, at det er hendes ikke mit skib. Det er det, jeg mener. Bare hold munden lukket. Jeg har et par små ting at sige dig. Du skal blive telegrafist her ombord. Du skal ovenikøbet blive en god telegrafist. Og samtidig, som din chefsveninde Wilhelmina forhåbentlig har gjort dig opmærksom på, skal du også være min sekretær. Med dette forstås, at du gør, hvad jeg siger, når jeg siger det, uden nylen, kommentarer eller friske bemærkninger. Du fører regnskabet, udbetaler penge til besætningen, skriver toldlisterne, tager imod læger, immigrationsmyndigheder, sundhedsmyndigheder og toldere. Du våger ikke at sætte splid mellem besætninger og irritere dem. Du kan gøre lige, hvad du vil i din fritid. Men glem ikke, at jeg altid på en eller anden måde får at vide, hvad der foregår. Og hvis jeg finder ud af, at du fordrejer hovedet med nogen, så vedkommende ikke er i stand til at passe sit arbejde, så bliver du omgående sendt hjem til Wilhelmina. Om det så skal koste mig mit job i rederiet. Nå, hvad siger du så? Stadig opsat på jobbet? Ja.